Halløj alle sammen, og velkommen til part 2 af det her backcamping. Så jeg ved godt, jeg har lagt den der video ud i dag. Men altså, jeg lavede den i går og glemte at lægge den ud. Men det husker jeg i dag. Så ja, yes. Han har en Lamborghini. Og ja, det er mit navn. Det er faktisk, kan spille så. Men sidste gang fik vi ikke engang en base eller camp. Så det er det, vi skal gøre i den her video. Så er der andre folk, så hvor de kigger ikke engang om natten. Eller andre folk. Oh my god! Hvor jagter armerne. Nej, okay. Jeg synes folk, der speeder helt vildt. Men hvad? Nej, vi kører bare tilbage nu. Mix det der op lige det der. Nu kører simpelthen folk over. Okay. Så ja. Vores plan er i det mindste at få en base. Ja. Volcano Canyon. Okay. Som Apple siger her, vi er den der lille position. Vi er den der prik der. Den der røde en. Så lige nu kører vi ned til canyon. Vi kan køre ud af den. Eller op på vulkanen. Jeg tror vi skal op på vulkanen, fordi det lyder sejt. Så vi er på vores vej. Jeg har lige en kommentar på den anden video. Jeg har faktisk ikke tjekket, om der er nogen kommentar på den. Men spørg lige, om der er noget sted, jeg skulle hen. Oh my god. Det er det ikke nogen steder. Så man kan også kopiere her. Okay, I siger, hvis det er et kedeligt hjem, og jeg bare sådan aldrig skal komme her. What? Oh nej. Okay, der er lava. Men er det her så kedeligt? Kedeligt? Lige en kommentar på det. Oh my god. Selvfølgelig går jeg hele tiden tilbage igen. Jeg får hele tiden. Oh my god. Jeg vil kamera bare lige her. Selv. Jeg tager bare lidt hurtigt cam. Nu har vi en base. Ja. Så hvis vi har den her skumfiduslager.
smutter lige på toilet, guys. Så jeg kommer lige om lidt. Jeg er tilbage, guys. Undskyld, hvis det tog lang tid, men jeg skulle også lige lave nummer 2. Så til vi har fået 30. Okay, skal vi ikke bare ud og udforske lidt? Nej, der er en anden. Hvad vi kan lave nogle venner måske. Sidste gang brugte jeg den der paragliding. Nu ved jeg ikke, hvordan den helt korten, som jeg skal tage den. Kan jeg prøve den? Ja. Så bliver vi bare lige til det. Kan jeg disconnecte ham her? Var det ham, vi kørte over? Ja. Okay, guys. Så vi har jo ikke lavet så meget, ikke? Men synes I, jeg skal starte en Minecraft-series? Det synes jeg. Hvorfor gør jeg det ikke sådan? Ja. Mine videoer, de er ikke så populære, men
giver mig en tutorial på, hvordan man sådan bliver populær. Fordi det vil jeg gerne. Så lad os lige kigge på noget det her. Ja, det er mig, der kan skifte. Guys, det var space. Det ligner ikke helt så meget. Ja, det skal. Så vores space ligner ikke helt så meget, men vi opgraderer mellem episoderne. Så hvis I kunne lide den her video, like, subscribe, kommentar. Noget af det, bare en af delene, det er fint nok, hvis det ikke gør, I behøver ikke. Det var det for den video. Tak for i dag. Vi ses.